allesammen, og velkommen til den her video. I dag, jeg for lidt tid siden, så har jeg været nede og blive klippet. Jeg er sådan næsten herop til skulderen. Men det er jeg heldigvis ikke. Og nu, når jeg skal til idræt op med min klasse, så gør man jo bare sådan her. Det er jo nemt nok. Først så har jeg sådan her, eller sådan et eller andet. Så er jeg meget længere. Altså når jeg for eksempel får en hæste, så er det bare sådan en kort en. Så ja, jeg har næsten en fra min klasse, som hedder Naja. Den er virkelig kort her op til skulderen. Og hun har sådan en mini hestehale. Jeg har næsten det hår, hun har. Næsten. Bare helt dejligt. Nu kan jeg selv ramme mit hår. Sådan. Ja. Der er sådan et lille spændende her. Men jeg tænkte på i dag, så jeg faktisk tænkte lidt, om vi skulle sætte mit eget hår nu, når jeg har fået en slags nyt hår. Kunne jeg prøve det? Og så kunne jeg sætte lidt makeup på. Sådan lidt øjenskyld, eller hvad man kalder det. Eller det er ikke øjenskyld, men sådan lidt hår. Vi starter med at putte makeup på mig selv. Nu har jeg i hvert fald makeup-taske. Det har vi alt det her. Faktisk fandt ud af det, jeg skulle. Netop det, jeg skulle bruge, det er sådan set faldet ud. Så vi kunne simpelthen bare lidt glimmer på mig stedet for. Det er vildt godt. Nu skal den lidt og blive ud og have noget vand. Men jeg kan ikke bare følge, at jeg er. Nogle gange så gør jeg også noget. Altså, hvis mit... For eksempel så fast ryggen, gjorde jeg lige det, fordi mit hår det strittede. Så gjorde jeg bare lidt det. Nu skal jeg have den vand, for det her klister kan hænge på mig. Der er sgu bare sådan her. Den kan jeg godt hænge på. Hvad er det her glimmer? Hvad er det for noget? Og den her negle kan jeg desværre ikke lige tage på, fordi det her, det tager ud. Så det kan vi ikke bruge. Men vi har jo det her creme her, som jeg måske godt kunne bruge. Bruger jeg bare med lidt det sådan her glittercreme. Men vi bliver nødt til at bruge det. Okay, sgu ikke så meget på. Jeg vil lige komme ud og hente et papir. Jeg prøver sgu bare det igen. Ja.
Det kan jeg ikke. Vi dropper lidt mere godt på mig selv. Det kan jeg ikke. Det bliver en meget kedelig video, fordi vi skal sikkert snart til at lukke videoen. Men vi kan godt lige nå til sit hår. Det vi starter med er at redde en hår. Det har jeg godt nok heller ikke. Spørgsmålstegn. Kan jeg bruge? Det har armbånd. Spørgsmålstegn. Ej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Men ud til den, men det kan jeg ikke. Nå. Nu har jeg kun set lige fundet en make-up. Her. Ja. Mange vil jo egentlig bare pinsel, faktisk også mange. Som nu også er blevet væk. Det kan være det, så bruger vi bare mine fingre. Det tager ingen skade. Vi tager simpelthen den her bong. Jeg er færdig med det. Nu tror jeg lige, vi når at sætte hår, men tak fordi I så med. Vi fik i hvert fald fået rigtigt mit hår og fået lagt lidt makeup på. Så ja, tak fordi I så med. Hej!